Se. Nå må du køre hvor løbet. Hvad er det? Det er snap. Ja. Og skål med der igen. Nej, det var skål igen. Skål, far. Og velkommen til god tur. Ja.น่าทานไหมคะมาเลยค่ะมาทานน้ำกันนะจ๊ะอีบะฮึกอะไรเหรอยายบะฮึกกับไม่เส้นดี no fish size on way อ๋อโอเคmen jeg tænker jeg vil gerne have mere sind men smager godt. Det er en god rejse, sådan her. Skål. Ja, vent lige. Der mangler også vente far. Og skål. Skål. Prøv at se også ikke bare var kold. Bare kold drikke. Og så vil han i kaffe. Ja, kaffe. Det har jeg over helt vildt med. Det var egentlig så, det var godt at tage snart hver morgen. Og han for lang her. Det kunne jeg så ikke, så tænkte jeg så. Det var... Hvad er du får der? Køer eller hvad? Øjsild. Øjsild? Sind var det far? Øjsild. Nå, okay. Fisk, ikke? Jo. Så vi går en tur her om aftenen, når vi er færdige. Så torsdag aften. Det ved jeg ikke. Der er tusindvis af mennesker i byen. Af de unge mennesker, de er ude at feste om torsdagen. Så i går aften, hvor det var fredag. Overalt. Den går, der var sgu halvtomt de fleste steder, vi gik forbi. Så ved jeg godt, de der natsteder, der kommer de først efter midnat, jo. Men det er jo et problem for gamle til at rende rundt derude. Det er ikke så sjovt, ligesom sidste gang længere. I mange år siden, ikke? Det er nyt moderne. Vi er gamle. Så gamle er alle. Nej, men jeg skulle lige, når klokken bliver hen ved 11-tiden, så er jeg sgu gerne i seng. Og i går... Det er også gerne min seng, det. Og lige nu, der går vi der i seng, så hvis vi kommer til som kl. 10 her det. Så ser jeg lige TV-avisen, så sover vi. Ja, i så går... Så op kl. 6 om morgenen igen. Hvad så har I fjernsyn? Ja. I går om nat, vi har hørt nogle af det også snakke og gå i forven. Har du? Jo, det kan jeg godt høre lige. Ja. Hvordan smager? Smager det godt? Så glad? Ja. Så en linjakke, det kan jeg sige. Hvad? Så en linjakke, den kan jeg godt lide. Og er det? Ja. Den river ikke på nogen måde. Dejligt rundt. Skål på det der. Jo, det er en god idé. Det er smager det godt også med ubrød og kød og ubrød. Skål. Skål. Har du serveret det godt, far? Ja, han har fundet. Han har fundet. Det er jo godt, at jeg har et far med.
For det er... Ja, jo, jeg har nogen at snakke med, ja. Hvor er min klassekammerat? Det er ved, jeg kommer igen. Jeg finder, hvor mange stykker snaps. Men det er forskelligt snap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Forskellige snaps. 12. 12 stykker snaps fra Aalborg. Og læg det. Det er her. Der er 9 herinde og 3 der. Vi så hotel her rundt omkring, og bagefter vi bruger snap. Ja, der er blandt andet linjeakvitten, den er her ikke, fordi det er jo ikke Aalborg. Jo. Der er Aalborg klar, så er der Nordguld, så er der Porsche, så er der juleakvit, så er der jubilæumsakvit, så er der dild, så er der Aalborg fad, den har jeg sgu aldrig prøvet. Så er der eksport, og så er der tafel. Akvavit, tafel, det er Rød Aalborg. Det skal nok køre. Jo, det er her. Og så er der Aalborg en halv snaps, når det er bare en halv. Den helt skulle da rød Aalborg. Og så er der gylden, mel, høger, så er der Harald. Men linje er ikke her på, så linje er åbenbart ikke, det er ikke en Aalborg snaps. Det er den, der holder ud af saget. Jeg kan se taflen, det er en Rød Aalborg. Ja, det er. Hvad er det Rød Aalborg, må jeg sige det? Den der hedder tafelsnaps. Nå, almindelig, ja. Det var det, den der. Det er en Porsche. Der er en krydderurt, der hedder Porsche. Nå. Man kan finde ud i den danske natur. Den er brygget på. Kan vi smage det? Nej, må godt smage nej, en. jeg skal ikke smage den. Må godt smage en. Du fører ikke, også? Jo, jo. Må godt smage en, så. Du skal køre. Hæ? Du skal køre. Okay. Hvad så? Vi snakker om kaffegrund. Ja, ja. Så kan du godt tage en hel af. Fuld og blev fuld af. Fordi du fik kaffe til. Det gør, at du blev alt fuld. Og du var fuld, men du følte dig ikke fuld. Nej, slet ikke. Nej. Nej, Ja, altså, man bliver for fuld til at køre og alt det der. Ja, ja. Ja, men altså. Det var jo hverken dingle, der Nej. hvad som helst. Jeg ved, der var en søn, som jeg kunne måle sammen med. Han må være vist her, altså 75 centiliter. I kaffe. Det gang vi var færdige med det. Så trængte vi derind, det jeg bor i et eller andet, så købte vi ned og har det på. Det var fint. Han var nemlig hjemme. Så sagde vi det, og han sagde, at jeg drak det her i hele restauranten. Hvor tager vi for det? Det var altså god slat, jo. Jo. Så købte vi lige det, og så skulle vi lige have på vej og på kaffebrunser dernede. Så kunne vi gå tilbage. Ja. Ja. Den eksisterer, der er enormt meget skov. Ja. Ja, og det har også, der er overnatning, man også kan se. Det er sådan nogle små række af et eller andet, man kan overnatte i. Har jeg set, når jeg kører forbi. Ja, det er jo. Nu er det stald i gamle dage. Ja. Og så blev du køre hjem med heste og opstald heste. Ja. Men første hestebord, der var brød en masse sand. Nå. Det var toilet. Nå. Altså, Ja. til det flygende. Ja. Altså, der er tisset mange hunde bajer ude. Ja. Jeg passer på, at du ikke ud rejse.